så velkommen i dag, og så vi skal lave en Ice Cube Challenge. Ice Cube Challenge, det er simpelthen ud, hvor du har 2 isterninger, men vi har 3 her, fordi jeg gider ikke til at lave flere. Hvilket jeg ikke har gjort. Så her, der har vi 2 glas, og det er ud på, det er, at du skal have en isterning i munden, mens min søster, jeg starter, stiller hun mig nogle spørgsmål, og skal jeg svare, mens jeg har den her kolde isterning i munden, så jeg bare lige... Hvor mange spørgsmål skal man? 5. Du siger det? Okay. Er du klar? Ja. Og, Hvad giver... Hvor der skal med gange? og Hvad giver 4 gange 4? 4 gange 4. Okay. Nej, ikke 9. Nej. 4. Nej! Hvor mange gange? Ej, hvad giver så 4 plus 4? Okay. 4. Ja. Hvad giver 2 plus 2? 4. Hvad giver 5 plus 5? Kom nu. Hvad giver 10 plus 5? Du er 15 for helvede. Videre. Hvad giver 20 plus 20? 40. Kom nu. Kæft, det går ondt, mand. Det er koldt. Er du klar? Åbn snøfteskaften. Og du kan holde den derinde. Nej, men den er kold! Ja, det er sgu lige oplevet. Kom nu, ind med den. Du skal gennem for chancen. 2 plus 2. 4. 4 plus 4. 8. 8 plus 8. 16. Ja, okay. 6 plus 6. Karl! Ja. Det var 3 spørgsmål. Hvad hedder din mor og din far? Lise og Sonny! Hvad hedder vores hund? Huske! Det var 4 spørgsmål. Hvad er det for en frugt? Det ved jeg ikke. Fersken. Ja, det er rigtigt. Jeg sagde også. Så ud med den. Ja. Men bare fordi jeg er bad, ikke? Så er den sådan her. Klar? Er du klar? Til at, hvad laver du? Fy for helvede. Tag den ud. Tag den ud. Er du klar? Jeg stiller mig 10 spørgsmål. Er du klar? Nu. Hvad giver 5 plus 5? Kød. 10 plus 10. Kød. 20 plus 20. Rav. Nej, 40. Okay, hvor er spørgsmålet? Hvad var? 40 plus 40. 4. 30 plus 30. 3. Ja. 50 plus 50. 100. Ja. 100 plus 100. God 100. 100 plus 100 plus 100 plus 100 plus 100. Hvor mange gange er det? 5 gange. 500. Hvor mange er der på? Okay, kom nu. Jeg kan tælle. 10 plus 5. 15. 5 plus 5. Kød. Det har jeg sagt. Ud med den. Så er det godt, da jeg begynder at spise på resten. Fuck, jeg skal pisse nu. Det lyder så klart. Tusind tak, fordi du så med i den her video med mig og min søster. Det var Ice Cube Channels. I kan give det video et like. Subscribe til min kanal, hvis I har lyst. Der kommer flere channels, forlystelsesparker, vlogs og... Og så på restaurant. På restaurant i morgen, der optager også, så... Yes, vi skal på en kinesisk ses!